står vi så på level 0, fremtidige terræn og stueplansniveau i P-huset. Og kigger op på level 1, der er herovre. Og i baggrunden der kan vi se Friis, som er lokal jordentreprenør, være i gang med den her grusplads, som vi er ved at fjerne det sidste jord fra og terrænregulere på. Det her det er facaden ud imod Nyhavnegade. Det her det er et P-hus, som kører med split levels, hvor vi har en etageforskydning på 1,40 m. Det her det er niveau 0, og heroppe har vi niveau 1. Så er der en centerakse i hele huset, og næste gang så går rampen derop, og så har du den næste etage og så videre. Hvor trækrørene ligger, der kommer indkørselsrampen op til P-huset. Det nederste niveau, level 0, det er der, hvor stenbunken ligger lige nu. Level 1 ligger lige heroppe, hvor du har næste kørebane, bliver også de her 16 gange 60 meter. Det er selve P-husets udbredning. Ude foran, hvor de røde trækrør de ligger, det bliver fodaftrykket til kollegieboligbyggeriet, som så også kommer hele vejen med rundt op til Helgolandsvej. Men ellers så har vi begyndt at terrænregulere op imod sygehuset, sådan så at det her det er som terrænet kommer til at blive for fremtiden.